Yes, god aften. Jeg har set lidt af TV-avisen, og så er jeg ved at spise varm mad her. Jeg tænkte på at lave en ekstra video, en ekstra Ukraine-video. Det er så dag 210. Den russiske, tossede russiske præsident, han holdt en tale her i morges, og han mobiliserede den russiske 300.000 for den russiske hær. Jeg nu ikke se hele TV-avisen nu. Jeg er også træt og sådan noget. Jeg gider ikke at vente til klokken 9:30 i aften. Yes. Mette Frederiksen om Putins mobilisering. Det er en optrækning. Kimer om russernes reaktion. Mange googler, hvordan man kommer ud af Rusland. Lektor. Putin leder efter et argument for at kunne slå igen. Forsvarsminister efter Putins tale. Trusler er fuldkommen uacceptabel. Så er det også, der er møde i FN nu i New York. Og de fleste præsidenter i, ja, i Vesten, Nord, de har fordømt beslutningen. Så EU og Storbritannien i fælles erklæring. Ruslands invitation er fejlslagen. Ja, Biden, det er den amerikanske præsident, tordner mod Rusland og Putin. Den amerikanske præsident gik i eftermiddag på talerstolen på FN's generalforsamling i New York. Her gik han hårdt til den russiske præsident Vladimir Putin og den russiske invasion af Ukraine. Præsidenten siger, at denne krig handler om at udslette Ukraines ret til at eksistere som stat, simpelthen, og Ukraines ret til at eksistere som folkefærd. Hvem du end er, hvor du end bor, hvad du end tror på, så burde det få dit blod til at fryse, sagde Biden blandt andet. Putin annoncerede tidligere i dag, at Rusland nu mobiliserer dele af den russiske hær. Ifølge Putin er det for at imødegå den trussel, som han mener, at Rusland står overfor. Men den udlægning er helt skæv, mener Joe Biden. Putin siger, at han var nødt til at handle, fordi Rusland var truet, men ingen har truet Rusland, og ingen andre end Rusland har søgt konflikt. I dag er samtidig kom Putin med slet skjulte trusler om, at brugen af atomvåben kan komme på tale. I dag er præsident Putin kommet med atomtrusler mod Europa. Nu indkalder Rusland flere soldater til krigen, og Kreml står bag en falsk afstemning for at prøve at annektere dele af Ukraine, siger John Biden. Det er jo hensyn til de der, der skal være nogle folkeafstemninger næste uge med de der fire provinser. USA arbejder tæt sammen med vores allierede og partner for at holde Rusland ansvarlig for uhyrlighederne og krigsforbrydelserne. Biden om Ruslands angreb, det burde få dit blod til at fryse. Ja, yes, så det er jo samlet ledere i NATO-landene og sådan noget. Altså, det er jo kun her i NATO, altså den præsidenten for Indien og sådan noget, de går jo ikke ud, også Kina går jo ikke ud og fordømmer sådan noget. Plus mange andre lande i Sydamerika, så det er jo mest lande her i Europa, og USA og Canada og sådan. Altså de fleste lande i Afrika, de har jo for mange af de lande får våben for, de får våben og alt muligt for Rusland, så de er så tavse. Nej, så får de også bygget jernbaner og lufthavn og alt muligt fra Kina og så. Så er sådan nogle afrikanske regeringer, de går ikke ud og fordømmer Kina og Rusland, så selvom de måske mener det privat. De har brug for deres våben og teknologi og hjælp og sådan noget. Og Kina bygger en masse i Afrika, jernbaner og motorveje og lufthavne og sådan.
fronter, de bygger på kredit også. De der afrikanske stater, de kan få det bygget på kredit på en eller anden måde. De kan låne penge også til det. De kan få bygget kinesiske, altså kineserne er jo eksperter i at bygge. De har bygget flere hundrede tusind kilometer motorveje og jernbaner. De bygger altså lufthavne, kæmpe lufthavne på få år. Det er ligesom Europa der, de er 20 år at bygge sådan en stor lufthavn. Det gør Kina nærmest på et år eller to. Og de har også 10.000 kilometer af sådan noget højhastighedsjernbane. Deres kinesiske højhastighedstog er altså subkost og kører altså 300-400 km i timen. Altså de der tog, vi bruger i Danmark, det er jo nærmest sådan noget, Kina havde for 30 år siden. Altså. Så Kina laver nogle rigtig gode tog, så det gør Rusland sikkert også. Rusland er også bruger meget jernbanetransport også. De har jo også en masse togteknologi. De bygger deres egen tog og jernbanevogne. Og godstog og sådan nogle ting, ja. Og mange af tingene i Rusland bliver kørt rundt på jernbane, på godsbaner. Nej, det er jo mange kæmpe lande i Rusland, jo. Det er jo så mange, hvis du ligger og kører rundt med flere tusind lastvogne, så er det bedre at gøre dem som stort godstog. Det er også derfor, at tage tid for russerne at få tingene ned til Ukraine. Det er jo mange, måske 5, 6, 7.000 km, de skal køre med tog. Med godstog for at fragte alle mulige mad og udstyr ned der. Bare husk på, at Rusland bliver så mange skridt for, det kan godt være, han annoncerer, at de mobiliserer herren nu, men det er jo sådan en led i en større plan, som de har planlagt allerede lang tid. Det er som i næste uge, er der den der folkeafstemning i de der fire områder, i Donetsk og Donbass og Kherson, og nu de hedder de, Zaporizhia, de der fire regioner, det vil selvfølgelig falde ud til Ruslands fordel. Det vil sikkert blive sådan noget 80-90%, der stemmer for. Så vil russiske præsident jo anerkende valgresultatet og anerkende og underskrive et andet form for papir. At de der områder, det er så russisk nu, ligesom Krim, og enhver angreb på det, det er betragtet som et angreb på selve Rusland. Men der er ikke nogen, der angriber det, det er kun Ukraine, der gør det. Altså, hvad angreb på de der områder, de har stjålet der med en falsk folkeafstemning, det er jo mange, mange tusind, det er jo på størrelse med, jeg ved ikke, hele Frankrig eller sådan. Så tror de med atomvåben og sådan, men Ukraine har nok ikke tænkt sig at stoppe med angreb. Så vil ukrainske her nødt til at mobilisere endnu mere, og så skal de lande i Vesten over give endnu flere penge til Ukraine, så bliver det endnu dyrere. Titusindvis af unge mænd kommer til at dø både på begge sider. Altså, Ukraine har ikke tænkt sig at stoppe jo før. Den ukrainske har ikke tænkt sig at stoppe med krigen før, og russerne er smidt ud af deres land, jo. Så de vil kæmpe nærmest til sidste mand, jo. Det er altså ikke særlig godt at slås med nogen, der kæmper til døden, og den russiske ukrainske her, de vil nærmest kæmpe til døden, jo.
Nej, det er ikke sjovt at slås med nogen, der er villige til at kæmpe til døden, fordi så bliver man altså nødt til at slås der. Og der er altså også, Ukraine er altså et stort land, der er altså mange millioner mænd der. Der er altså masser, der gerne vil slås mod Rusland. De mangler våben og uniformer, så. Så hvis de kunne få våben til et par hundrede tusind mand, og ammunition og mad og uniformer nok og sådan noget, så tager de sikkert gerne gladeligt kampen op. De kan jo nok stille en million ukrainske mænd, der gerne vil kæmpe.